Dig får jeg godt vand, mand. Dig får jeg Lad os sige... Jo! Nej. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal forvente. Jeg tror, jeg ikke har nogen forventninger. Det er de bedste forventninger, jeg kan have i dag. Det er ikke lige mit spil, mand. Har du spillet før? Aldrig. Jeg har spillet før. Det bliver sjovt og god. Men det bliver svært. Det kan gå fremragende eller stik modsat. Mm. Heller mere til stik modsat i dag. Ja. Det må vi se. Ja. Malte er gemmer. Malte er gemmer. Og det er et lortehold. Ja, hvis der er nogen, vi skal tage i dag, så er det de to i hvert fald. Ja. Men jeg tror ikke, Malte han tænkte så ordentligt om, da han valgte mig i hvert fald. Det kan han valgte. Han bare skal ikke jo, men altså... Ja! Måske skulle vi have holdt os til petang med pensionisterne i dag. Kunne I have taget den drøm? Ja, på en god dag måske. Det er jo klasse det der. Var det godt? Hvordan levede Liam op til forventningerne? Jamen, han lever fuldstændig op til forventningerne. Du havde ingen. Det går dårligt. Jeg tror faktisk, at han var lidt bedre, men jeg ved ikke, om han ikke... Han virker ikke særlig motiveret, jeg ved, han er der ikke. Hvad skyldes det, tror du? Det ved jeg ikke. Han smager. Måske. Malte, det er dig, der fører regnskab på den her bane her. Hvad siger status lige nu? To runder tilbage, ikke? Jeg tror lige PC, der er mig og Kæmmer selvfølgelig foran med en. Vi har givet dem lidt ekstra point, og så må vi se, om de kan få den hjem her til sidst. Hvordan vurderer du Magnus? Ja, Magnus han har haft et godt kast indtil videre, ellers har han været ultra ringe. Jeg har faktisk sjældent set noget lignende. Det skulle lige være lige, om han er endnu dårligere. Men han har haft et rigtig godt kast lige før, så der stod du og sov. Men lad os komme videre for det. Come on! Det er flot for I, det Malte! Det er sindssygt for I. Vi fik egentlig en god start, synes jeg. Men jeg føler allerede brugt alt mit held der ved det første skud. Og så ja, så er de bare mere erfarne end os i discogolf, så... Discogolf? Nej, discogolf. Ja. Det er det samme. Jamen, vi gør det svært for hinanden. Jeg har altså rigtig godt highlight. Det er lidt ærgerligt, at det ikke bliver fanget. Ja. Du er med på 18 huller, og du filmer det hele, men du filmer simpelthen ikke det. Du filmer ikke dagens highlight. Og det var sådan, folk stoppede rundt og klappede. Og jeg klappede også selv. Det var fandme godt. Der har jeg faktisk fornemmelsen, at de snyder på det hold. Dårlige vinder. Mm. Ingen respekt overhovedet. De er også rimelig kolde med at snyde. De har jo gemmer, kan man sige. Ja, de har gemmer. Ja. Jamen, alle derne er heller ikke bedre i. Ja, der er ikke noget. De er lige så kastet æbler efter. De er æbler, som der var fugle at gå og spise, og de er bare stået og kastet på gulvet. Ja. Jeg har stoppet karrieren. Ja, jeg tror heller ikke, der bliver ikke mere discogolf for mig her lige forløbet. I hvert fald.